Hej. Jeg er den nye præst ved den danske menighed i Luxembourg og omegn. Og jeg skal indsættes på søndag. Desværre må der ikke komme ret mange, fordi vi er i denne mærkelige tid med coronapandemi. Men jeg glæder mig til at møde alle i menigheden. Så ring meget gerne til mig, så kan vi begynde der.